Mit navn er Christoffer Storm, og jeg stiller op for Danmarksdemokraterne. Fordi det altid interesserer mig meget at få lov til at arbejde med politik på det her plan. Nu har jeg i en lang årrække efterhånden, faktisk 10 år i år, siddet i lokale politiske organer, altså regionsråd og byråd, og føler jeg klar til at prøve at arbejde med noget andet. Og så derfor så glæder jeg mig rigtig meget til forhåbentlig at kunne være en stemme for det, jeg vil kalde den helt almindelige dansker, som er lidt bekymret for, om tingene i Bruxelles nu også går i den rigtige retning. Men altså, at sige, sikkerhed er meget vigtigt i øjeblikket. Altså hele, og det mener jeg på flere aspekter. Der er sikkerheden i forhold til det, der sker over i Ukraine. Men det er også sikkerheden i forhold til vores hverdag. Altså jeg tror, hvis man kigger de sidste 4 år tilbage, hvor meget der er sket i den enkelte borgers liv, det er jo helt vanvittigt. Først med corona, og altså et var sygdommen, men også alle de følger, der kom med det, med at der er nogle leverancer af mikrochips og så videre, vi ikke kunne få ind til Europa og sådan noget, og der skete nogle underlige ting på finansmarkedet i en periode. Så kom krigen i Ukraine, med de forfærdelige følger, som det jo giver. Og hele truslen mod Europa nu, altså som vi jo et eller andet sted er vågnet op af vores tårne rosesøvn, og nu skal vi til at opruste. Og så den efterfølgende inflationssituation og krise, den vi så i både i Danmark, men i særdeleshed i mange andre europæiske lande, så var det jo meget, meget høj inflation, som jo gjorde for mange mennesker hverdagen svær for til at fungere. Så når man taler alt det sammen, så er det jo sådan en samhørighed af sikkerhed. Der er jo også i forhold til klimaforandringer, som vi ser i øjeblikket, som jo også presser mange mennesker på sikkerheden. Og hvad er det for nogle tiltag, vi vil lave for at imødekomme? Der frygter jeg jo, at der i hvert fald er nogen, det er i hvert fald, jeg kan høre, en meget dansk debat, der ønsker at gøre det dyrere og eksempelvis drive landbrug. Men det resultat vil jo være, at det bliver dyrere at være borger. Og det er jo også et sikkerhedsspørgsmål for nogle mennesker. At de rent faktisk giver deres børn en opvækst, som de ønsker at give dem, og som de har en drøm om at give dem. At det skal, det gulvtæppe vil heller ikke trække væk under for folk. Så det er en rigtig svær tid i øjeblikket at manøvre i. Og der er det altså vigtigt, at vi ikke bare tonser nye lov og nye ting ned oven i hovedet på folk. Det tror jeg er vigtigt, at vi lige i øjeblikket prøver at lige puste ud, og så lige se på, jamen, hvordan kan vi løse de her problemer på en måde, hvor vi ikke træder alt for mange mennesker, jeg vil ikke at sige over tæerne, men nærmest i hovedet, og dermed mister dem, og mister deres opbakning, og måske deres tro og lyst til at være en del af demokratiet. Altså, hvis vi kigger ud i Europa og ser de her demonstrationer, der er rundt omkring på grund af landbrug, altså, det er jo ikke dårlige mennesker, der kører ind med deres traktor og laver bål og brænde i gaderne. Det er jo nogle dybt frustrerede mennesker, fordi det er jo en reaktion på, at der er nogle andre, altså nogle beslutningstagere og nogle politikere, som går så langt i deres forslag, at de faktisk føler sig truet på deres levebrød. Og så kan jeg godt forstå, at man reagerer på den måde. Jeg synes, at en succes i den nuværende valgperiode har været, hvor gode vi egentlig har været i EU til at stå sammen i forhold til situationen i Ukraine. Jeg synes, nogle gange pressen har det med, at de taler spliden i Europa, EU, sådan vanvittigt op, fordi at Orbán en gang imellem lige har været lidt besværligt. Men man skal huske på, at vi altså, der blev vedtaget over 10 sanktionspakker, og der er blevet sendt milliarder af kroner, både i støttekroner, men også i våben til Ukraine, også med Ungarns støtte. Altså, så mere ballade har de jo trods alt heldigvis heller ikke lavet. Altså, der synes jeg, at EU har vist en god, fornuftig styrke i at holde sammen der, og vise, at vi står bag Ukraine. Det synes jeg er godt. Og nævne en dårlig ting. En ting, jeg synes er rigtig ærgerligt, som har ramt mange og så fuldt meget debat i Danmark også, det er jo helt det barselsdirektivet. Altså jeg synes, det som jeg sagde indledningsvis, synes jeg, det er meget forkert, at EU blander sig i vores hverdag. Og det her, der er det jo altså virkelig kernen i vores hverdag. Det er vores måde, vi indretter os på som familie. Det synes jeg er helt skørt, at EU blander sig sådan. Det skal altså være op til det enkelte medlemsland at afgøre, hvordan de vil tilrettelægge deres arbejdsmarked.
Altså, i øjeblikket, der tales der meget om frygten for højre i pressen. Den frygt har jeg ikke. Altså, jeg vil altid sige, jamen de yderste fløje, både til højre og venstre, de udgør jo en trussel for det gode samarbejde. Men man skal huske på, hvorfor er det, der kommer en modreaktion ud i EU? Og der bliver man altså også nødt til at kigge indad. Og det synes jeg ikke, at hverken politikere eller presse har været ret gode til. Man er nødt til at se på, hvad er det for nogle omstændigheder, der skaber den her utilfredshed. Og så kommunikere med folk. Altså, jeg bliver stadigvæk forarget, når jeg hører om europaparlamentarikere, som ikke ønsker at have en dialog med folk, fordi de tilhører en bestemt gruppe i parlamentet eksempelvis. Altså, det er jo slet ikke sådan, vi forstår demokrati i Danmark. Og det er slet ikke sådan, vi skal have et demokratisk samtale i Danmark. Altså, det er vigtigt, at vi taler med hinanden, så vi forstår hinandens problemer, så vi løser problemerne, i stedet for at skabe nogle nye problemer, som så bare giver nye udfordringer.